fløjhængst. Den har vi en træårshængst efter verdenskendte Lars Bosæter på en Enzo Hopper. Det er nemlig en Oldenborg, vi har her. Men det er en Oldenborg af en helt speciel karakter. En moderne hest. En hest, som vi kan bruge i sporten. Dansk Oldenborg Avl, de er i en rivende udvikling. Ligesom vores andre avlforbund her i Danmark. Men vi er heldige, at vi fra Tine Laudrup har fået lov til at have denne dejlige træårshængst i stallen. En fløjhængst fra den sidste Oldenborg-kåring her i Dansk Oldenborg Avl. Lars Bosæter er jo en hængst, som har gjort sig utrolig meget bemærket i dressursporten. Specielt i Hannover-området. Ulrik, jeg tror lige, han skal have lidt hjælp. Sådan. Nemlig reservesigeren fra Dansk Sportsponyavl fra i år. Garmin, som er efter en varmløshængst på en ponyhop. Ulrik, du skal tage fat i tøjene, så trækker den rundt den. Den har store øjne på den. En hest. Eller en pony, som faktisk godt kunne være en hest, typemæssigt. Dejlig højbenet. Ulla, du skal lige have fat i en, du må lære det, når jeg siger det. Ikke? Han er usædvanlig lækker i sin type. Han er meget harmonisk at se på. Han er meget ædel, og han hænger rigtig godt sammen. Og det, der er allerbedst ved ham, det er, at han har et helt fantastisk gangpotentiale. Han er suveræn velgående. Han er, som Ip sagde, en kombination af... Det er sådan, vi skal avle heste. De store typer, de moderne, de højstillede, velrejste og velgående. Ja, Per Skærbæk, også den træner du til daglig. Den har du sikkert også et par kommentarer til. Jeg kunne også tale meget længe om den her hest. Den står mit hjerte også vældig nær. Så med træningsmæssigt, Per, hvad har du så? Ja, han er jo han er blevet 4 år nu, og synes jeg... Han er blevet 4 år nu, og jeg synes, han er i fantastisk udvikling. Nu er det altid spændende, når man ser det meget i dagligdagen, at have sådan en skæringsdag som i dag, hvor de bliver vist under stævnelignende forhold. Så kan man jo ligesom vurdere og se ud fra, hvor langt er vi egentlig nået. Hvad fungerer, hvad fungerer ikke. Jeg må sige med det samme, det mest det fungerer her. Det er en helt hypermoderne hest med helt fremragende gangarter. Så besidder den et super godt temperament. Har en ny, virkelig god indstilling til det daglige job. Og selvom den er i bedækningssæsonen her, synes jeg, at han ser fremragende ud. Og han for ikke bare hængstationen her, men også for Dansk Varmløsav. I dag flot fremvist af Lars Bækgaard, som har sin daglige gang her på hængstationen, i det han er blevet tilknyttet her som rytter. Som Per Skærbæk har vi lavet et koncept til at uddanne vores heste. Og han har faktisk kun tid på det nordre. 5-6 gange, så det han er lidt spændt på, hvad dagen bringer, men med den rutine, Lars har, så er det helt sikkert god hænde. Det er første gang, jeg ser Lars lige sådan her. Jeg har været noget på tur her i de sidste par uger, så det er jo lidt spændende, noget vi er vant til at se med nogle nydelige kvinder, der sidder på nakken af den noire. Så der er lidt at kigge til her, Lars. Men Benoit, han er jo en fremragende type. Særdeles god at arbejde med. Det har jeg selv, da Lotte redde den der. Højerne. Og der er der også en helt stribe medaljehopper efter ham. Han er jo efter avlsmatadoren Gineo.
og har angloraberen Macho som mor. Og det er jo garanten for den ædelhedsgrad, Macho er garanten for den ædelhedsgrad, som vi ser både i Geneo, i det noir og i det noirs afgang. Han er også altid god for nogle placeringer og nogle sejre, og han er en fornøjelse at se blandt andet også som fast deltager ved Elite, eller undskyld, ved hængstekåringen i Herning, hvor han præsenterer sig rigtig godt i den store hals i naturklassen. Ja, og netop i år i Herning, kan man sige, at han præsenterer sig godt igen. Med Lotte Skærbæk, som smukt fører ham frem, som smukt har reddet ham til VM i færden. Helt to gange med fantastisk resultat. Nu er vi over unghesteklasserne. Vi skal se ham på et højere uddannelsesniveau. Men det mester Lotte Skærbæk, det vi ses før, og det mester også Skov Rafael. For det er netop måske de lidt svære dressurdiscipliner, at han er skabt for. Han har utrolig let ved de samlede øvelser, og som bundemand og hængsteholder må jeg overlade mikrofonen til en fagmand i dressurens verden, nemlig Per. Ja, det var ikke så lidt ord, der kommer med her. Det må vi så håbe, vi kan leve op til. Vi har haft lidt uheld med Rafael, faktisk i halvandet år efter færden pådrog han sig en virus, som vi aldrig rigtig fandt ud af, hvad som der var. Men ved hjælp af ikke så få dyrlæger, så fandt vi en løsning på det her lige kort før jul, og har nu trænet ham siden, og er ved at klargøre ham til at præsentere ham i en lille tur på St. George Intermediaire i den her sæson, og det glæder vi os helt vildt til. Han har jo altid haft et super bevægelsesforløb, og det er jo ikke blevet ringere. Nu er han blevet lidt stærkere, på trods af, at han ikke har arbejdet meget, eller hvor man måtte være, så er han mester i nogle andre ting, så når resultatet bliver gjort op, så vil han altid være i absolut forreste række. Ja, Skovens Rafael er jo en kombination af et par stærke kort på hængstesiden i dansk varmbud, nemlig Romanov og Don Schubo. Og i kombination, ikke mindst, er de hver især leverandør af ting, som er værdifuldt for en naturhæng. Skovens Rafael, men der er ingen tvivl om i mit sind, efter at have set de to unge heste tidligere i dag, at det som Skovens Rafael står for i sin egen måde at agere på, en hængst vi vil få meget fornøjelse af, også fremadrettet med hensyn til afkom og sportslige præstationer. Ja, som I ser, så er det jo i Finde Travn. Engagerer ham en smule. Man kan se bagbenene svare. Sådan. Se, hvordan det kommer til at se ud i momenter, når vi kommer lidt længere frem. Nu har vi lige stået og kigget på Lotte og jeg nede i Harkma, de bedste heste i Piafra Passage i verden. Han har, efter min opfattelse, de anlæg, der skal til, for at gå op med de anlæg. Jeg var dybt skuffet over ham, første gang jeg så ham i løsbringen. Jeg ikke synes, at han sådan repræsenterede det, jeg egentlig havde forventet. Men det har ændret sig 250% siden da. Fordi Cabochon er nemlig en hængst, en af de bedste springhængste, der har været i Danmark nogensinde, når vi snakker sportslig potentiale. Stein har også fortalt mig, at det er den bedste
hest, han nogensinde har siddet på, og det siger vel ikke så lidt, eftersom at han har reddet alt, hvad der er værd at ride, VM, EM, OL og så videre, verdenskortet. Det er til kraft af, at jeg er helt sikker på, at han vinder det, der er værd at vinde på internationalt niveau, og jeg er også ret sikker på, at hans afkom vil have samme indstilling og samme intelligens i forhold til at yde top præstationer. Han er som sagt efter